Kan jeg få et job her? Og det vil være dejligt, det kan du godt. Og det er jeg glad for. Hvad får jeg i løn? En guldkaramel. Wow, det var meget. Kom bare. Jamen, du starter bare med det samme. Nø. Guldkarameller, guldkarameller, hvor er du? Der var du. Goddag. Nu er det gået en hel time, og jeg har været på arbejde i en hel time. Hej. Kan jeg få arbejde her? Ja, det kan du godt. Du kan hjælpe herovre, det vil være dejligt. Ej, det var rart for ham, den søde gris. Hvad er lønnen? Det er en guldkaramel. Ej, det var dejligt. Hej med dig. Skal vi lige lave nogle guldkarameller? De er langt væk, hva'? Hej. Kan jeg få et job her? Det kunne du godt, det vil være dejligt. Du kan hjælpe de andre. Ej, hvor dejligt. Hvad er lønnen så? En guldkaramel. Ej, det var meget. Nu var du kommet, så kan vi lige smutte på toilet. Hej mig. Nu har vi været på toilet. Det var hurtigt. Ja, vi er så hurtige til det der toilet nu. Så, nu er det fyraften. Vil du så ikke uddele løn til dem? Jo, det vil jeg gerne. Så, nu er det fyraften. Nu skal I have løn. Yippie! Jeg vil gerne have, at den, der kom sidst, stiller sig først, og de andre, de stiller sig bag mig. Tak. Værsgo, der er din guldkaramel. Tak skal du have. Tak. Her, der er altså din guldkaramel. Ej, tak skal du have. Og tak fordi du kom. Det var rart. Ja, det var så lidt. Nå. Okay. Værsgo, har din guldkaramel, herre gris. Tak. Men er det ikke lidt snyd, når det var, at jeg kom meget før de andre og har lavet mange flere guldkarameller, og jeg får det samme? Ej, altså, det må du snakke med chefen om. Okay. Hvad? Jeg hører, du er utilfreds. Men det er fordi, jeg har arbejdet mange flere timer end de andre, og de får lige så meget, som jeg gør. Jamen, har du ikke fået, hvad vi aftalte? Jo, men altså, det er stadigvæk, jeg har arbejdet mange flere timer. Jamen altså, jeg har jo ikke gjort dig uret. Jeg gav dig det, som vi havde aftalt. Og så aftalte jeg det samme med de andre. Men bare fordi jeg er god, så behøver du jo ikke blive sur. Jeg gav dig jo det, du skulle have. Okay, ja.